her. Kasper Bang og Lars kommer ind her. Du slår på gongongen. Hans, som slår på gongongen. Vi gør Barbara, tror jeg. Kigger vi på. Det er fint. Velkommen. Tak for det. Tak. Ja. Navn på Alana? Hjortøj. Lars Hjortøj. Ja. Tak. Følg efter Barbara. Hvad har de lyst til? 4 racer, og jeg vil gerne starte i Asien. Ja, så skal vi i kælderen. Lad os gå fra den her vej. Ja, Kasper Christensen. Ja. Tak for det. Du forventer at hun kommer tilbage bare. Kasper? Ole? Frank. HVAM. Nej. Det er nej. Hvad sker der? Hvad er problemet? Jeg står ikke næsten. Hvor er problemet? Nej, det er ikke et problem. Ja, det er et kæmpe problem. Jeg står ikke næsten. Grim. Jeg er ked af det. Vi er nødt til at holde en standard her. Undskyld, men I da lige lukket Lars Hjortøj ind. Han er noget grimmere end jeg er. Nej, det er han ikke. Absolut ikke. Han er pænere. Jeg er ked af det. Det er definitivt. Det er definitivt, siger Bent. Det var rigtig, rigtig godt. Så tusind tak, fordi I gad at være her og lege med os. Så kommer den